Velkommen til en kort præsentation af Paddling Plus. Det første man ser på startsiden er, at logoet øverst er blevet til et Paddling Plus logo. På midten af startsiden vil man se Paddle Finder. Normale medlemmer vil kunne se et paddelcenter i dag og i morgen. Det er altså muligt at se ledige banetimer på tværs af bookingsystemer i et samlet view. Hvis man er Paddling Plus medlem, har man mulighed for at gå op i sit filter øverst i midten og gå over i baner-fanebladet og vælge de paddelcenter, man gerne vil kunne se ledige banetimer i. Og det kan være på tværs af bookingsystemer. Jeg har valgt 7 centre her, og jeg vil også kunne vælge, på hvilket tidspunkt i løbet af ugen, jeg gerne vil se de ledige banetimer. Derefter kan jeg gå herned, og så har jeg alle mine valgte centre her, og så kan jeg bladre frem i tiden og se de ledige banetimer i de pågældende centre. Faktisk 30 dage frem, så jeg kan klikke på datoen og vælge den dato, jeg gerne vil spille i. Og hvis jeg så for eksempel skal spille i Parkhus 77 og vælger en af de her ledige banetimer, så bliver jeg dirigeret direkte over i det pågældende bookingsystem og kan booke banen. Så det er nemt at finde ledige banetimer, det er nemt at finde de billigste banetimer ved at tjekke, hvor er der ledige baner i de forskellige centre, og så vælge at booke dem direkte herindefra i det pågældende bookingsystem. Derudover har vi lavet et nyt dynamisk kort, så man ude i menuen kan finde et kort over alle paddelcentre. Så i forhold til hvor du selv befinder dig, kan du nu se, hvor der ligger paddelcentre, og jo mere du zoomer ind, til sidst får du også en angivelse af, hvad det er for et center, der ligger der. Og det her kan du så bruge dynamisk i hele Danmark. Så skal du hen over Fyn en dag, så tjekker du lige, hvor ligger de fynske paddelcentre, og tilsvarende alle steder, så du har fuld kontrol over, hvor du gerne vil spille. Derudover har vi lavet en funktion, som vi kalder Paddle Manager. Det betyder, at når du går ind på din profil i bunden af Paddlelink og kigger på din profil, så vil du nede i bunden kunne se, at du har fået et statistikmodul. Så der bliver lavet statistik nu på dine spillede kampe. Hvordan er din win rate på spillede kampe? Hvem har du spillet med og mod? Hvad har deres niveau været? Hvordan har det udviklet sig over tid? Så du kan se, hvordan dit niveau udvikler sig, og hvordan dine modspilleres niveau udvikler sig. Du kan se, hvem du har spillet flest kampe med, og hvad deres niveau er. Og nede i bunden kan du også se, hvordan din antal spillede kampe udvikler sig kvartal for kvartal. Og til sidst kan du konstant live følge med i, hvad er det gennemsnitlige niveau for de forskellige lunar divisioner. Det bliver opdateret hele tiden. Så har vi lavet en valideret profil. Dit profilbillede bliver omkranset af en limefarvet ring, og din profil er valideret. Og det er den, når du har oprettet kampe, spillet kampe, favoritspillere, både navn og postnummer på din profil, så antyder du, at du har gjort, hvad du kunne for at give dig til kende i din profil i Paddlelink. En sidste funktion, som er en del af Paddle Manager, det er, at du kan gå ind på en tilfældig spiller. Alle spillere faktisk, her er 2 validerede spillere, og så kan du for den pågældende spiller tilføje en note. Så hvis du spiller med en med- eller modspiller, og du har lyst til lige at lave en helt privat, fortrolig note til dig selv, så kan du lige angive, at den her person har en god forhånd, en dårlig baghånd. Han er en herlig fyr at spille med, eller måske en spiller, som du ikke ønsker at spille med en anden gang, så kan du lige lave din personlige note her. Derudover, udover Paddle Finder og Paddle Manager, så er der en række fordele omkring hele fordelsklubben Paddling Plus. Så hvis du går ned i menuen til højre, så kan du under Paddling Plus knap læse om de fordelsaftaler, vi har lavet til Paddling Plus medlemmer. Du får en gratis licens fra Dansk Paddelforbund, hvis du ikke har haft licens de sidste 4 måneder. Du får 10% ekstra rabat hos Paddelshoppen på alt, hvad du køber. Så de næste 6 måneder vil du få 10% ekstra på alle deres kampagnepriser. Du kan gratis downloade bogen Alt om Paddle. Du får rabat på The Paddle School, Body hos Frida, Body by Frida, som er et fitnessabonnement. Du kan købe en boldmaskine slingerback til en reduceret pris. Du kan købe super lækre paddelbriller med styrke til en reduceret pris. Og du kan købe det helt fantastiske Valley Bat til en reduceret pris. Så samlet set, så kan du med Paddling Plus booke nemt og hurtigt billige paddelbaner. Du kan hurtigt lave noget statistik på dine kampe. Du kan fremstå og vise dine resultater på en præsentabel måde. Du kan vælge at dele dit statistikmodul med de spillere, du gerne skal spille med. Og derudover har du en lang række fordele. Jeg håber at se dig som en del af Paddling Plus.